Jeg er nogle gange blevet spurgt, om jeg har et forbillede blandt de bibelske personer. Det har jeg. Særligt Jesu mor Maria. Det, der på en særlig måde gør hende til et forbillede for mig, det er den måde, hun reagerer på, da hun får at vide, at hun skal være mor til Guds søn. Hun er først noget spørgende, men i anden omgang, så lyder hendes svar til den engel, der bringer beskeden til hende. Se, jeg er Herrens tjenerinde, lad det ske mig efter dit ord. Den måde at lægge sit liv i Guds hænder på, den synes jeg virkelig er forbilledlig. Der er andre personer i Bibelen, som på en lignende måde får betroet en helt sådan særlig opgave. En del af dem, de undskylder sig faktisk. Profeten Jeremias siger, jeg er ung, jeg kan ikke tale. Moses, han var ikke særlig ung, han var 80 år, så han siger bare, jeg kan ikke tale. Jeg stammer, eller hvad der nu var hans problem. Eller profeten Elias, som bliver brugt af Gud til kæmpe store ting, men som til sidst mister modet og tænker, jeg er den eneste, du kan bruge til noget som helst, Gud. Og Gud må korrigere ham og sige, ah, det er ikke helt sådan, det forholder sig. Maria, hun er på en anden måde optaget af at lægge sin vilje og sine ønsker og sit liv over til Gud og lade ham få lov til at dirigere og bestemme. Det synes jeg er utroligt forbindeligt. Det er heller ikke særlig nemt. Når jeg sådan selv skal træffe beslutning om, hvordan mit liv skal forløbe, hvad jeg skal vælge, hvordan min livsvej skal være, så fristes jeg nemt til at prioritere min egen komfort, mine egne ønsker, min egen valg rigtig højt. Der synes jeg, det er rigtig godt at sammenligne mig med Maria. Maria, hun gør noget andet. Hun lægger sit liv og sin valg og sine ønsker over i Guds hænder og lader det være op til ham, hvordan det skal gå hen. Det er ikke hvem som helst, vi skal være så tillidsfulde overfor. Det er ikke hvem som helst, vi skal give så stort et ansvar for vores liv. Det skal være en, der virkelig er tillid værd. Men det er Gud. Han har vist os, hvor højt han elsker os, da han lod Jesus dø på korset. Han har også vist os, hvor stor magt han har til at føre os et godt sted hen, da han lod Jesus opstå fra de døde. Derfor er det faktisk det eneste, som det giver mening at sige til, som Maria siger det. Se, jeg er Herrens tjenerinde. Lad det ske mig efter dit ord. Den bøn vil jeg gerne tage med mig. Det ønske vil jeg gerne lade være gældende for mit eget liv. At jeg også kan sige til Gud, lad det ske mig efter dit ord.